Velkommen indenfor i vores 4-dørs GT her. Herinde er det en blanding af ren luksus og race. Med de her skolesæder og det her fantastiske Alcantara-rat. Man får en helt utrolig feedback, når man er ude at køre. Og hvis vi kigger på vores centerkonsol her, så har vi de her 8 knapper her i form af et V, nemlig V8. En anden fed lille feature, det er det her, vi kalder track pace. Og der kan du måle alt fra quarter mile, 0 til 100. Du kan endda køre på en bane og tage et tidstagning. Og så kan du downloade det hele på en app. Hvis du har lyst til at komme forbi og se vores GT, eller nogle af vores andre AMG'er, så kom for en kop kaffe og en god snak.